This is the panda speaking. Det her det er bare sådan en lille hurtig præsentation af The Panda Show, som er et show, jeg har gået og overvejet, om jeg skulle lave eller lade være med at lave. Fordi jeg vil jo helst ikke komme til at lave sjov ud af min livssituation. Og jeg er også meget opmærksom på min troværdighed, så folk skulle nødt tro, at nu er den slået helt klik for mig. I gamle dage, der lavede jeg lokal-tv, da jeg boede i København og sådan nogle ting. Så jeg er vant til at være sådan lidt over i den der sådan lidt provokerende genre. Så det er lidt af mig, som jeg er som person, mere end min livssituation. Og det her er et statement, det her Panda Show, når jeg skal se på min egen, når jeg selv skal gå ind og vurdere, hvilken trusselsrisiko jeg som person udgør her i Danmark og i verden som sådan. Så, men jeg har været lidt i tvivl, om jeg skulle lave det, men jeg har valgt at vil lave det alligevel. Netop på grund af min troværdighed, og fordi at jeg heller ikke ønsker at lave sjov med det her. På den anden side, så skal der også bare være lidt plads til, at man godt kan have lidt distance til tingene, lidt ironisk distance til tingene, ikke? Og jeg lurer ikke rundt konstant og er, selvom det er meget ofte, i absolut krise. Så når der er plads til ikke at være det, så synes jeg skal benytte lejligheden til det. Kigger lige med papir. Jeg ved ikke, hvor mange der egentlig kender til min livssituation. Nogle har måske set nogle af de ting, jeg tidligere har lavet, interviews og sådan nogle ting. Der blandt andet handler om organiseret stalking, men organiseret stalking er jo sådan set blot en del af overvågningssamfundet. Alt det, der opstod efter 9/11, der begyndte at fokusere på den her indre trussel blandt befolkningen, ikke? Hvor man begyndte at rette kanonerne mod befolkningen, og the war on terror, krig mod terror. Altså det der ord krig, det har en meget essentiel betydning. For der gælder nogle helt andre regler i krigstilstande, end der gør i fredstid. Og det er også derfor, man kan komme ud for, ligesom mig, at man ikke har nogen retssikkerhed længere lige pludselig. Sådan er det i krig jo. Så kører man ikke igennem retsvæsenet, så der er der kontant afregning. Og så er der det trådløse samfund også. Er jeg kommet for langt i min tekst lige der væk? Nej, det er rigtigt nok. Så er der det trådløse samfund, det det er også ramt af. Og det er ikke blevet bedre med 5G. Og så er der alt det, der hedder artificial intelligence, kunstig intelligens, artificial life. Og som et seneste skud på stammen, Elon Musks kommercielle, velopmærket, udgave af en brain chip. Stramt og kommercielle. Og det er jo selvfølgelig ikke noget, han har opfundet i løbet af de senere år. Der ligger rigtig mange årtiers forskning bag de der brain chips, det kan jeg garantere. Og det hele starter med MK Ultra, Operation Mind Control i 50'erne. I dag kalder man det for cognitive warfare. Will key individuals get certain implants? Yes, I believe they will. Will this be widely seen as a mechanism of individual and crowd control? No, it will not, at least not in the immediate future. En anden betegnelse for det, jeg er ramt af, det er the shadow war, altså noget, der foregår i det skjulte, som man først opdager, når man bliver ramt af det frontalt. Ellers kan du gå rundt og der kan uden ikke helt at forstå, hvad der foregår. Når du skal simpelthen derud, hvor du bliver ramt af det frontalt. Og det kan foregå meget, meget skjult, apropos de her teknologier, jeg har talt om, trådløse teknologier, artificial life, artificial intelligence, brain chips og netværk, skjulte netværk af organiseret stalking. Folk, der deltager i den her form for aktivitet, som en del af overvågningssamfundet, hvor de tilsyneladende, ifølge dem selv om ikke andet, jagter terrorister, antager jeg, de tænker. Lidt øjeblik.
Ja, men det her Panda Show, det er mere sådan, det er mere tænkt som en eller anden form for, generelt betragtning på den her sådan dagsorden udvikling i verden, som ikke så meget tager udgangspunkt i min egen konkrete livssituation, men som mere sådan en måde at forholde sig til det, der foregår i verden, baseret på egne førstehåndserfaringer, den viden, jeg har i dag, men sådan mere over nogle generelle tematikker. Jeg har valgt at kalde det The Panda Show, og det har jeg selvfølgelig for ligesom at understrege, at jeg ikke udgør nogen trussel. Jeg er en lille humanist, eller en lille panda, og så er der så en evolution her, man kan se, der finder sted op gennem menneskelig historie, fra en lille panda, og så kommer vi til aberne, og så bliver det til mennesker, og så kommer altså en lille brun fyr, og han har så fået en flyver på nuværende tidspunkt, og så er vi herovre ved, jeg ved ikke, man kan se det, Twin Towers, high alert, ikke? Så jeg ligger simpelthen, jeg er så ufarlig, som man kan blive, synes jeg selv i hvert fald. Og man kan også se det politisk. Det kan man også vælge. Altså helt over til venstre fra midten, den politiske midte, jeg ikke sådan jeg er et sted her. Og så er vi herovre og til højre fra midten. Og men jeg er ikke kommunist, for jeg tror ikke, der er så mange kommunister tilbage. Jeg synes ikke, at verden ligesom peger på, at der er kommunisme er det store problem. Og jeg tror også, at man skal slide efter faren et andet sted. Og det er lidt det her sådan show blandt andet handler om. Hvad er det for en far, jeg ser? Fordi jeg udgør ikke nogen far, så hvem er det, der udgør en far? Hvad er det, der sker i verden? Og det første show, jeg gerne vil lave, det handler om den der dokumentar, som jeg har købt på Danmarks Radio, der hedder Mørklagt. Som handler om det efterretningsmæssige samarbejde. Og hele den her FE-skandale, der har været, som egentlig startede ud med nogle whistleblowers, som kunne fortælle, at FE overvågede borgere ulovligt i Danmark, og havde en meget lemfældig omgang med lovgivningen. Og så blev det lige pludselig til noget med Lars Findsen, og noget med, at han havde lækket nogle fortrolige oplysninger, og noget med hans gamle mor, som alligevel ikke kunne huske noget alligevel, når det kom til stykket, så det kunne sådan set være lidt lige meget det hele. Og så lige pludselig så var der noget med noget sexskandale, og så pludselig var Lars Findsen gjort til et offer. Det har været lidt tumultarisk. Og når jeg bruger det udtryk, så er det nok fordi, at jeg er påvirket, kan man sige, af de sidste 3/4 af de 2 år. Godt og vel. Lige nu, når jeg svarer på dit spørgsmål. Jeg ved ikke, man har set den der film, det er dokumentar, der hedder Mørklagt. Det er sådan meget, meget fint. Man bliver meget forvirret som seer, hvis ikke man har sådan en rimelig god idé om, hvad der foregår. Men jeg bliver hoppet selv på den i starten. Man bliver meget truet af Lars Findsen var et offer. Nu tror jeg mere, det er sådan lidt, måske der er tænkt lidt mere over tingene. Men fordi pludselig så går det fra, at det handler om at FE overvåger borgerne ulovligt, til at det handler om at Lars Findsens sexliv, ikke? Det er godt nok noget af en udvikling. Og det kunne jeg godt tænke mig at starte ud med. Og så tror jeg ikke, jeg har mere at sige om den her intro, fordi jeg har lidt tabt tråden. Jeg har som sagt EHS.